Så, det her det er første optagelse af onsdagsdrik fra, det er den 25. november. Og det er første gang, jeg får lov til at komme med hjem til Steffen og Thomas og Steffen Majs og drikke. Og det er hyggeligt. Men nok med banaliteterne. Nu er det tid til at sætte tøjklemmer på sit ansigt. Jeg vil nu slå Guinness rekord på, at få flest tøjklemmer på ansigtet. Tror jeg. Jeg tror, det kommer til at allerede rigtig ondt. Det går fucking ondt. Fuck, det går ondt. Stram. De sidder og spiller Call of Duty Black Ops inde i siden af. Og jeg må ikke være med. Fordi jeg er for dårlig. De sidder og spiller Call of Duty Black Ops inde i siden af. Det ser fucking godt ud. Ja. Det er ikke sikkert. Det er sjovt nok. Jeg keder mig lidt, jeg er lige svært at gå videre. Det er ikke kedeligt. Jeg drikker rødvin. Så det er godt. Jeg kan ikke drikke. Jeg kan ikke. Jeg vil se det.